Så er vi ombord i Ebbe Mærsk og på højde med Romsø på vej til Aarhus. Dybgang 12,3, fart omkring 20 knop. Og det er rigtig flot vejr. Jeg står ude i bagbordvingen ved manøvrepulten herude nu. Og de blev afløst af min kollega Søren Munk. Gik under broen, var vi nødt til at lægge en del af masten ned. Det er forberedt, at man kan det, så vi havde 1,5 meter clearance i forhold til den officielle begrænsning, der er 65 meter. Vi havde 63 meter, når masten var lagt ned. Eller den øverste del af masten er lagt ned. Jeg har spurgt skipperen, om jeg må filme lidt til mine børnebørn. Jeg har spurgt skipperen, om jeg må fotografere til mine børnebørn. De er så interesseret i mit arbejde. Ja, det måtte jeg gerne. Her kan man se, at vores fart hen over bunden, den er 20,1 knop. Skive kan vist nok løbe 25. Men med de der 79 omdrejninger per minut, vi har på skruen, så holder vi altså 20 knop. Vægten af lasten, det er 59.000 tons. Og så vejer skivet og container og det hele, det var en hel del. Så i alt er der et displacement på 151.383 tons. 384 metriske tons. Her der har vi sådan en pilot card, hvor vi får alle de informationer, der er nødvendige. Og her kan man blandt andet se, at det er et containerskive, og den er 398 meter lang, og hvad fanden er det nu? Der er i bredden er den omkring 60 meter, det kan jeg ikke huske. Omkring 60 meter, tror jeg.
Og bruttotonnagen, det er 170.794. Han har en 6-blædet højreskårende skrue, og som vi ser her, så fra højden fra kølen og så til mastetoppen, det er 76,5 meter. Det er på det nærmeste dobbelt så højt som Rundetårn. Fra Broving til Broving, der er der cirka de der 60 meter, så man kan få sig en ordentlig spadseretur. Der er vi ude i Styrbord Broving, hvor der er en manøvrepult nøjagtigt med til den i bagbordssiden. Her kigger vi ind på Romsø. En meget dejlig bro med næsten ingen støj, ingen vibrationer. Man kunne næsten tro, man var ombord i et sejlskib. Den øverste del af masten, som var lagt ned ved Skånerbroen, den er rejst igen. Så man skal væk under flere broer, som lige med sammen. Vi regner med at være i Aarhus her